Hej, jeg hedder Basten. Og jeg hedder Magnus. Ja, vi vil mega meget gerne lave en trolling af jeres indtjening her. Og der er en link til vores kanal dernede i beskrivelsen. Dernede. Dernede. Ja, og I må også gerne subscribe os. Subscribing. Det er så dejligt. The love button. Vi ses. Goodbye. Sponsorerer sig i det. Hvor særligt da. Må jeg så skrive Rasmus med den her herretunge ting. Den er mega tung i hvert fald. Der går et ting ud af den. Ja. Det er mega brændt. Okay. Rammer lige på brystkassen. Ej for helvede. Okay. Er du okay, Rasmus? Jeg tror bare, jeg slukker kameraet. Han vælger på at bunde med Jens Mark. Det er fandme nøj, den vilde genre, vi er over i her, mand. Du har ødelagt Jens Mark. Det kommer flyt. Flyt. Den her vilde skilt, I ser over herovre. Du løber bare, Rasmus. Satan. Fuck, det må have gjort nat, mand. Den er bagluskold. Den skal vi også tage i playback. No. Han tager et lille beslut som stop der. Sådan, mand. Ej, er de brækket? Jeg kan se knoglen. Jeg kan se knoglen, Rasmus. Slå kameraet på helvede, ring til en ambulance. Okay. Fuck, jeg er bange. Og nu er jeg vælter. Fuck, men det er vildt det her. Ej, Rasmus, er du okay? Ja, jeg er okay. Min ryg, mand. God nej. Er du klar, Magnus? Nej. Jeg fik et mærke. Nu har du fået mærke. Fuck, mand. Det er nok det vildeste træk indtil videre. Nu skal Magnus have ævlig af hovedet. Jeg går lige helt tæt på. Skal vi rigtig tage os hårdt op? Og han får den fandme lige igen her. Det skal i kameraet. Okay. Jonas, de sanger den gamle videoer. For nu de køber nogle kanelon. Yeah. Du hopper ind i en busk og bliver slået af kat. Jonas. Hold kæft, det er noget lort.